YouTube man. 10055 Naruto er tilbage. Det har jeg altså lige bygget. For der var en dag, hvor jeg ikke havde noget internet. Fordi der var andet sket med et andet, fordi der var mega mange, der ikke havde internet. Så havde jeg bare lige lyst til at bygge det her. Og jeg er lidt en fejl over. Der skal være et ærestefald inde som server. Der har jeg bare lavet H for sjov. Og så har jeg lige bygget, jeg ved ikke, en borg. Jeg er ikke færdig med endnu. Det danske flag. Det er ikke særlig sejt. Sådan. Nu går jeg op. Se. Ja. Nice hus, hva'? Nej. Se. Så nu kommer en zombie en dag. Og den skudt efter mig lige her. Altså, skeleton. Jeg skal bare lige stå her. Ja, dyr. Det kunne lige dø. De er lorte zombie. Jeg kunne godt helt meget tænke mig, at I lagt den her video på Facebook. For jeg gad helt en gang godt at have flere visninger. Fordi jeg kender mine venner, han har lavet, jeg tror det var en, der hedder Kasper. Han havde lavet, hvad hedder det nu, 18 videoer, og han har fået, tror du, 3000 hits af videoer. Nej, kan helt huske nu. Men I kan, okay, det kan I jo ikke. Jo, jeg har en server, der godt dur, men den lægger bare sådan halv meget. Og der er bygget pænt mange ting. Okay, skal I se i slåskamp. Nej, skal I se. En bue. Nå, den er grej. Hvor ligger buer nu henne, var? Der. Så var det 12. Lorte zombier. Det er en creeper. Så her. Kom on bare. Headshot. Tjaka. Ja. Tjaka. Jo. 63. Tjaka. Tjaka. Oh my god. Tjaka. Hvor helvede, hvorfor lige overhovedet på dig, mand, svin? Det er nok en pig. 2 skud. Piggy, så stille. Ja. Og så havde jeg også en bordfjord en dag, at jeg kunne huske det her, hvad min adgangsskole var til den her video, så jeg lavede en ny over. Og den hedder Hånd Nikolaj 10, hvor jeg har videoer, hvor der er kommet snemænd med kraskerhoved, som jeg skød med snebolde, som der tager en zombie. Og det ser så ret sjovt ud i min fil. Det var det zombie. Headshot. Hej, du skal die. Ja, det er lort. Og jeg håber, I kunne lide min video, for der kommer sikkert nok til at mange flere. Man kan ikke skrive en IP, så man kommer ind i en arena, og så kæmpe mod zombier, hvor man har iron svær og så diamond rustning. Ses YouTube. 10055 Naruto er ude. Eller jeg kan også bare sige 1500 er ude.